se efter katten og hunden, når man er lige væk. Så må han holde lidt øje med den bedre. Han er også glad for dyr, er han ikke? Jo, det er han nok. Pas på, ja. Og Emma, hvor langt skulle jeg afsætte tårbundning og støvsugning? En halv time? Kan du gøre på det? Så laver vi lige sådan en gang omgangsvand i opvaskestaget, der med der ejer til sådan. Du må lige finde ud af, hvad vi skal have at spise på lørdag, så ja. Hvad får du så for at gøre rent, Emma? Det ved jeg da ikke. Nå. Får jeg så procenter, hvis jeg hjælper? Det ved jeg sandt ikke. Nå. Eller. Når vi kommer på og den så over klokken 1, og så den tid, det tager fra at køre fra Aarhus til Nykøben. Okay. Du ved godt, når du tager billeder af mig, så skal jeg have salé. Nej, det gør jeg ikke. Jeg det er ikke noget salat til mig. Der er ingen, du vil have. Af hvad? Ja, du er straks med på den der med at spytte. Præcis. Hele salat. Man gør ikke godt kære, så kommer han. Hvilken salat? Hvis man sveder den, så tror jeg ikke. Op land. Det er dejligt frisk. Smager det godt sammen med? Ja, det smager utrolig godt sammen. Virkelig godt. Det er ligesom i Grækenland. Den her boen passer lige på en bitte mist, der er nede. Det er det også. Hvad fanden er det for en tid, det tager, inden faren får salat? Så. Hey, Miss, du kan godt glæde dig. Du skal have givet. Hey. Så vildt. Du har set Emma en gang. Den anden en, som jeg også kender, siger Emma. Så der skal man rigtig gøre. Hoppe. Hvorfor skal man gøre sådan? Det er fordi, Marcia og Anna, de havde lavet sådan et slags rutsjebane, ikke? Og sådan. Så skal man så hoppe fast, hoppe, og så må man så smide sig ned af den, ikke? Mm. Og så hopper jeg, hoppe. På maven ned. Ja, og så kom op. Og det her, det er rutsjebanen, ikke også, mor? Hvordan det smager, de der, du har lavet? Hoppe. Njop, dunk, lige så kuld. Ikke? Tror du, de smager godt? Du vil ikke smage en af dem på din brød? Hva? Den smager helt rigtigt, igen. Gør den det? Desværre. Hvad smager de det godt? Det må altså, det er altså rosinerne, som da vi stadig snakker om krydderiet forleden dag, ikke også? Nej, det er rosinerne, der giver den smag. Har du taget dem? Åh, det er fandme varmt. Ja, det er den varme. Gav en lad, men få lov for brændt. Det er utroligt, at det smager sådan, for det lugter ikke af en skid, når du går og laver. Nej, slet ikke. Nå, det smager lækkert. Det kan jeg godt blive forfældet til. Ja. Men det er bedre end lasagne. Det tager halvanden time. Jamen, altså, man skal lave sådan. Man kan da gå og lave lidt af her i gang. Hvad vil du ikke lave det helt? Det er ingen fisk. Ja, du kunne forstå, men vi havde jo set, at de var på tilbud. Ja, det var for at slippe at køre næste, så kørte vi til Kirkeby. Og der var ingen. Så måtte de køre helt til Rønne. Netop. Ja. Så først kunne vi til Kirkeby, og så til Rønne. Og pigerne, de små, de var alene hjemme. Så vi var lidt beklemt ved hende. Det var Anders og Anne. Nej, Anne og Liv. Nå. De to store dryg, der lige sov. Nå. Det er også på. Åh, nej. Vi kunne bare klare os. Vi kunne i hvert fald. Vi er så fornuftige. Så. Nu er en kattealarm. Så siger fuglen sådan, når katten er i nærheden. Åh, de der liv, de er bare så gode. Og gør de det? Det betyder, at så er der far på færre. Ja. Det går lidt det her forringer, det kan ja. Altså bare bælre i sig. Mange år siden, jeg fik sådan en plastik første gang. Det er op 20 år siden. Ja. Det var også sådan en dejlig sommerdag, hvor der var iskop. Ja. Men det ved jeg kunne ikke, jeg kunne ikke lige umiddelbart forestille mig til andet end sådan noget, som er græsmad. Nej, men det var godt altså lammekølle kunne man godt. Ja, det kunne man godt drikke det til.